Vi har om det politiske system i USA og Danmark, og jeg vil starte med at fortælle lidt om strukturen i det politiske system i USA. Og USA's styreform er et repræsentativt demokrati, som fungerer gennem et kongresmæssigt system. Og USA det er en føderation, hvilket er et udtryk for et politisk system, hvor sådan en national føderal regering, de deler magten mellem de forskellige delstatsregeringer, som så er en del af den samlede føderation. På visse områder så skal delstaterne tage den overordnede beslutning, mens regeringen i Washington D.C. så har myndigheden til at træffe alle de nationale politiske beslutninger, som delstaterne så skal rette deres regler og love efter. Og forfatningen den udgør så hele fundamentet for den demokratiske styreform i USA. Forfatningen den indeholder nemlig de love, som regeringen i Washington D.C. har besluttet, og derfor så sætter den ligesom rammebetingelserne for hvilke magtbeføjelser der hører til enten et føderalt eller et delstatsniveau. Man får oftest sådan det indtryk af, at den amerikanske præsident bestemmer næsten alt i USA, men det er ikke rigtig tilfældet, fordi hvis der skal vedtages en lov, så foregår det i kongressen, som er USA's parlament, og det består så af to kamre, senatet og repræsentanternes hus. Og senatet og repræsentanternes hus, de er ofte domineret af hvert sit parti. Der var for eksempel sådan i begyndelsen af 2014, der havde demokraterne flertal i senatet, mens republikanerne de havde flertal i repræsentanternes hus, og det gjorde så, at det ligesom kunne være vanskeligt for præsidenten at få kongressen til at vedtage love, der passede ind i præsidentens politiske kurs. Og det amerikanske politiske system kaldes et system af checks and balances, fordi det har en lang række strukturer og ordninger, der ligesom er med til at skabe balance mellem magtcentrene, sådan at der ikke kun er ét magtcenter, for eksempel præsidenten og hans regering, sådan at de ikke bliver for stærke og dominerende i forhold til de andre. Og så til strukturen i det politiske system i Danmark, som er parlamentarisk demokrati med et kongeligt statsoverhoved. Det politiske system i Danmark bygger på demokrati, og i Danmark der vælger borgerne politikerne til Folketinget, regeringsråd, byråd og Europaparlamentet. Og den her form for demokrati, hvor borgerne de har medbestemmelse i forhold til hvilke personer og partier, der har politisk magt i samfundet, jamen det kaldes repræsentativt demokrati. Og den grundlæggende opbygning af det politiske system i Danmark på det statslige niveau er således, at grundloven er Danmarks forfatning, og her er de vigtigste regler for det politiske system simpelthen nedskrevet. Derudover er der formuleret en række frihedsrettigheder, der skal begrænse statens magt og medvirke til den enkelte borgers frihed i samfundet. Så inden for den danske stat er magten inddelt i den lovgivende, den udøvende og den dømmende magt. Og det her det kaldes magtens tredeling, og det princip her det indgår i en eller anden form i mange demokratiske landes forfatninger, hvor formålet med magtens tredeling det er at undgå magtmisbrug. Og nu vil vi så gå lidt mere i dybden med magtdelingen i Danmark og i USA. Og i Danmark er den lovgivende magt placeret hos Folketinget, der i alt har 179 medlemmer, som vælges for en 4-årig periode, eller kortere, hvis der f.eks. udskrives valg inden valgperioden udløber. I USA er det kongressen, der har den lovgivende magt, og kongressen består af to kamre, repræsentanternes hus, der består af 435 medlemmer, der er på valg hvert andet år. Delstaterne er her repræsenteret i forhold til størrelse. Og det andet er senatet, der har 100 medlemmer, der vælges ind hver 6. år. I senatet er hver af delstaterne repræsenteret med 2 senatorer. Formanden for senatet er vicepræsidenten, som har den afgørende stemme ved stemmelighed. Den udøvende magt er den magtinstans, der sørger for, at lovene bliver ført ud i livet. Både i USA og i Danmark består den udøvende magt af regeringen og embedsmændene. Danmarks statsminister er det medlem af Folketinget, der har tilslutning fra flest folketingsmedlemmer. Og statsministeren udpeger også ministrene. USA's præsident er ikke medlem af kongressen. Præsidenten udpeges af en række folkevalgte valgmænd, og præsidenten udpeger så ministrene. Den dømmende magt, domstolene, er den magtinstans, der træffer afgørelserne i konflikter
om hvorvidt lovene er overtrådt. Ofte kalder man medierne for den fjerde statsmagt, fordi medierne er vigtige for, at et demokrati simpelthen kan fungere optimalt. Journalister og andre, der arbejder med nyhedsstof på aviser, i tv, i radio og f.eks. på internettet, kan så holde øje med, at de, der har magt i samfundet, de lever op til deres ansvar, og de kan så vælge at afsløre det for offentligheden, hvis nu magtindehaverne misbruger deres magt, eller for eksempel ikke gør deres arbejde godt nok. Amerikanerne de hævder ofte, at deres politiske system det er sådan særligt demokratisk, fordi at der er den her meget tydelige adskillelse mellem den lovgivende og den udøvende og den dømmende magt. Og som jeg sådan fortalte om tidligere, så er det amerikanske system præget af det her checks and balances, hvilket betyder, at det enkelte magtcenter sådan, at de holder hinanden i sådan skak, og der er en mindre risiko for, at de politiske beslutninger kun sådan til gode ser en bestemt befolkningsgruppe, når der både er valg til kongressen og præsidentembedet. Og systemet med checks and balances kan ofte gøre det sådan vanskeligt at gennemføre love, og lovgivningsarbejdet det kan komme til at virke sådan lidt handlingslammet. Og domstolene i USA er også med til at skabe checks and balances. I det amerikanske politiske system, så spiller den dømmende magt nemlig sådan en mere aktiv rolle end i Danmark, fordi især har højesteretten en stor betydning. Den har nemlig retten til ligesom at fortolke på den amerikanske forfatning, og det er en ret, som hverken præsidenten eller kongressen er i besiddelse af. Højesteretten kan derfor også afgøre, om en lov, der er vedtaget i kongressen, den er i strid med forfatningen, og som så bliver ugyldig. I Danmark og andre parlamentariske systemer, der er adskillelsen mellem den lovgivende og den udøvende sådan mindre skarp, og statsministeren og de fleste ministre er medlemmer af Folketinget, og de er således både en del af den lovgivende og den udøvende magt. Og de lovforslag, der fremsættes i Folketinget, er ofte skrevet af en minister og hans ministerium, ligesom ministeren typisk er medlem af Folketinget. Så der er altså en eller anden form for gråzone mellem den lovgivende og den udøvende magt, der ligesom gør, at magtadskillelsen den er mindre skarp her i Danmark end i USA. Og så til sammenligning af lovgivningsprocessen i Danmark og i USA, hvor vi vurderer fordele og ulemper ved disse to processer. I Danmark har vi et parlamentarisk system, som vil sige, at når der er et valg til Folketinget, bestemmer de myndige danskere, hvilke partier samt personer, som skal have de 179 pladser i Folketinget. Regeringen i Danmark dannes af partierne, som har den største tilslutning i Folketinget. Der kan både findes en flertalsregering og en mindretalsregering. En flertalsregering i Danmark vil sige, at regeringspartierne tilsammen skal have mindst 90 mandater. I Danmark kan man har man oftest en mindretalsregering. Det vil sige, at regeringen ikke besidder mere end 90 mandater i Folketinget. Det gør, at en mindretalsregering er afhængig af støttepartier, som kan hjælpe regeringen med at få gennemført de love og de gerninger, de gerne vil have udført. En regering må ikke have et flertal imod sig, og det vil sige, at det er vigtigt for en mindretalsregering at sikre sig støttepartier. Der findes også partier i Danmark, som hverken er støttepartier eller regeringsparti. Disse kaldes oppositionen. Når man i Danmark som regering eller som folketingsmedlem skal have vedtaget et nyt lovforslag, skal lovforslaget først præsenteres for resten af Folketinget. Derefter skal det ministerium, som lovforslaget dækker ind, over at lave et udkast. Herefter kommer der en række behandlinger af lovforslaget. Til slut laver ministeren en offentliggørelse af lovforslaget, og så skal Folketinget stemme om, hvorvidt lovforslaget skal træde i kraft. Og lovgivningsprocessen kan man se på denne figur, hvor vi kan starte med at se lovforslagets fremlæggelse, og så de forskellige behandlinger, de skal igennem, og så offentliggørelsen, og der hvor de stemmer om den, og hvordan loven så kommer i virke. En fordel ved den danske lovgivningsproces er, at Folketinget er parlamentarisk, det vil sige, at alle, der sidder i Folketinget, er folkevalgt,
Et parlamentarisk folketing gør, at når Folketinget skal stemme om et nyt lovforslag, er det ikke bare stemmer fra få personer i Folketinget, men stemmer fra alle borgere i Danmark. Og så lovgivningsprocessen i USA. I USA har de et præsidentielt system, og det vil sige, at de både har valgt til præsidentembedet og til kongressen. De myndige vælger, hvem der skal præsentere dem i kongressens 2 kammer, senatet og præsidenternes hus. Desuden vælger de også en præsident. De vælger præsidenten ved at sætte et kryds ved en valgmand. Den valgmand, de myndige vælger, støtter en bestemt præsidentkandidat. Efter valget vælger præsidenten en regering ved hjælp af en række ministre og andre, der skal arbejde for regeringen. Når man taler om den amerikanske lovgivningsproces, så er den amerikanske tredeling af magten vigtig. Grundtanken med magtens tredeling er, at de samme personer ikke skal sidde ved magten i USA. Højesteretten har retten til at fortolke forfatningen. Det vil sige, at højesteretten kan derfor afgøre, om en lov, som er vedtaget af kongressen, er i strid med forfatningen og derfor er ugyldig. I magtens tredeling af kongressen, den lovgivende magt, som er delt i 2 kammer, senatet og repræsentanternes hus. Et hvert medlem af kongressen kan fremsætte et lovforslag. Lovforslaget skal både vedtages af senatet og repræsentanternes hus. Præsidenten i USA kan midlertidigt lægge vetoret på en lov. Hvis præsidenten vælger at lægge vetoret på en lov, kan loven dog stadig vedtages. Hvis dette skal ske, kræves det dog, at 2/3 flertal i begge kammer i kongressen. Som sagt skal højesteretten gennemgå loven og afgøre, om loven er i strid med forfatningen. Efter højesteretten har godkendt loven, så godkender præsidenten loven, og dermed bliver den vedtaget. Og på denne figur kan man også godt se lovgivningsprocessen, hvor vi har repræsentantens hus og senatet, som har loven, som skal lovgives, og så kommer den ned til Hvide Hus, hvor præsidenten enten kan lægge vetoret og så godkende den. Og nu til fordele og ulemper. Ved USA's lovgivningsproces er det en ulempe, at loven skal gennemgås af mange personer, heriblandt kongressen. Det gør, at det kan blive svært at få gennemført love, da det er svært at blive enige. Derudover er det en fordel, at de i den amerikanske model har checks and balances. Det gør, at der ikke kun er en, der har hele magten i landet, og at de sikrer, at lovforslagene stemmes overens med den amerikanske forfatning. Og så til vores diskuterende spørgsmål, om det danske parlamentariske system er mere demokratisk end det amerikanske system. Man kan argumentere for, at det danske parlamentariske system er mere demokratisk end det amerikanske præsidentielle system, da det er et parlamentarisk system. Det vil sige, at de personer, der sidder i Folketinget, er valgt af den danske befolkning gennem valg. Det gør, at Folketinget er repræsentativt over for befolkningen. Magten i det amerikanske præsidentielle system er delt mellem præsidenten og parlamentet. Præsidenten er landets overhoved, og bliver derfor også folkevalgt, hvor parlamentet også er folkevalgt. Men selvom den amerikanske præsident og det amerikanske parlament er folkevalgt, er det ikke helt demokratisk. For når det amerikanske folk skal stemme, bliver de opdelt i geografiske områder, altså valgkredser eller stater. Når folket så stemmer i valgkredsen, er det flertallet i kredsen, der vinder. Det vil sige, at den tabende valgkandidats stemmer går tabt, og den vindende valgkandidat får alle mandaterne fra denne valgkreds. Denne metode med valgkredse kommer dermed ikke til at afspejle befolkningens holdninger og ikke repræsentativ over for folket. I det parlamentariske valg har statsministeren mulighed for at udskrive valg, når det ønskes. Det vil altså sige, at statsministeren kan udskrive valg i en periode, hvor det går godt, og hvor der er mange stemmer på partiet og partilederen. Det gøres eksempelvis for, at partiet kan sikre sig at være stillet godt til næste valg. Derimod har en amerikansk præsident ikke mulighed for at udskrive valg, når det ønskes, ligesom f.eks. den danske statsminister. Derfor er det eksempelvis ikke muligt for den amerikanske præsident at udskrive valg i perioder, hvor det går godt for præsidenten eller partiet. Derudover må præsidenten kun sidde på præsidentposten i 2 perioder, altså 8 år, hvor den statsminister kan sidde som regeringsoverhoved i en menneskealder, hvis altså han bliver valgt. Da der ikke er en begrænsning på, hvor lang tid en statsminister må sidde på posten. Hvis der i det parlamentariske system udtrykkes mistillid til statsministeren, fra Folketingets side af skal regeringen enten gå af, eller skal der udskrives nyvalg. I et amerikansk præsidentielt system skal præsidenten ikke gå af,
selvom han/hun er i mindretal i forhold til kongressen. Dette skyldes, at valgperioderne er faste, og at præsidenten ikke kan oplyse kongressen eller som sagt udskrive nyvalg. Derimod skal vicepræsidenten gå ind og overtage præsidentposten, hvis præsidenten decideret gør noget ulovligt.